Hej, velkommen til serviceværkstedet. I uge 5 arbejder vi fortsat med vores dækmaskine. Vi skal se på bilens undervogn og hvordan det er bygget op, affjedringen og hvad betydning det har for bilens køreegenskaber. Vi skal lige se på tandremmen, kileremmen, ventilatorremmen, alle de typer remmen der er på en bil. Hvordan finder vi ud af, om det skal skiftes, og hvordan det skifter dem. Jeg ved, at autoværkstedet kører noget lignende dernede på et tidspunkt i løbet af skoleforløbet. Så det er det, vi kommer til at lave på serviceværkstedet. Og selvfølgelig vores bogkart. Velkommen til. Vi skal huske, at vi på valgfaget har vores gakkegøjl, bogkart. Her i vinterhalvåret, der kører vi hovedsageligt gakkegøjl med jonglering med bolde, huske med, ligge på glasskår, gå på glasskår, og tømme næsen, lave femmandspyramider og det lignende. Og jeg vil opfordre jer, som er med på gakkegøjl, at I også er med på tirsdags svømmeholdet om aftenen, fordi der er altid mulighed at øve vores 2- og 3-mand hold og vores pyramider, fordi vi har vandet omkring os til at falde ned og slå os på. Så tænk lidt over det, drenge og piger. Anda.